Hvordan han bare bliver ved og bliver ved og bliver ved og bliver ved med at stå ved vores side, bank på vores hjerte, indtil den dag, hvor vi vælger at sige, kom vi, kommer med det eller med det. Efterfølgende så har Josefine talt om det her med, at når vi bruger Jesu navn, så sker der fantastiske ting. Når vi taler til ting, der står foran os, som er i vejen, som ikke skal være der, når vi bruger Jesu navn, så må de gå i knæ, så må de forsvinde. Og jeg satte at tale sidste søndag om det her med at leve i Guds fulde potentiale, i alt det, som Gud han har lagt til rette for os. Og at det nogle gange kan betyde, at der er noget, vi skal give slip på. Når jeg tænker på de her, og i øvrigt var jeg, så var vi jo i Ungarn sidste søndag, var hjemme, så talte kirken dernede. Og der talte han om, at Gud er god. Han er så god. De her sidste søndage her, de fortæller mig om en Gud, som giver og giver og giver og bliver ved med at give. Og han giver drevet af kærlighed. Så er det også sådan, at inden for de sidste 14 dage, der har jeg set en film, og den her samme film har jeg set 2 gange. Det skal jeg ellers aldrig. Men den her, den var simpelthen så fantastisk, så den må jeg se igen. Og den hed The Shack, og den handler om et menneske, som er virkelig i dyb sorg, i savn, i vrede, men som møder kærligheden. Og hvor man følger den proces, han er i, fra den dybe sorg og vrede, til den fuldstændige frihed i kærligheden. Min bøn for i dag er, at jeg må tegne et billede af vores fars ubeskrivelige og uendelige kærlighed. Hans hjerte for ikke bare for mennesker, men for hver enkelt, der sidder her. At vi må vide endnu mere i dag, end vi måske gjorde, da vi kom ind ad døren. Hvor vildt han er med os. Hvilken stor, stor kærlighed han har til hver enkelt af os. I daglig tale, der siger man, at vejen til mandens hjerte går gennem maven. Det kan også godt være, det er rigtigt. Jeg tror måske også, der er andre veje. Men Guds veje til vores hjerter, til vores indre, de er langt mere opfindsomme, og der er langt flere af dem, og der er mange flere muligheder. Vejen til mit hjerte, det var jo blandt andet gennem den her lille hund, som blev helbredt for kræft. Der fik jeg lige øjnene op, at der skete lige et eller andet der, som ikke var helt almindeligt. Og det gjorde, at jeg søgte videre i den kærlighed, som jeg havde set igennem den her helbredelse. Han kan gøre hvad som helst for, at vi kommer til at møde hans kærlighed. Han vil gøre hvad som helst for at få lov til at vise os, hey, jeg elsker lige præcis dig. Det siger han til hver enkelt dag. Jeg elsker lige præcis dig. Måske husker I den historie, som vi også har nævnt nogle gange, når vi har talt om pigen, som var ude at køre, kommer forbi en tankstation, oplever, at Gud siger til hende, du skal gå derind. Stop op, du skal gå derind, du skal gå hen ved siden af den her automat, hvor man kan trække noget koldt at drikke, og der skal du stikke på hovedet, og så må du ellers gerne gå ud igen. En underlig ting at opleve, men hun havde det bare sådan, jeg skal gøre det. Og det gjorde hun, vendte bilen, kørte hen på tankstationen, gik ind ad døren, sikkert meget hurtigt, fordi hun syntes, det var et underligt ærne, hun havde derinde, gik hen ved siden af den her automat, stillede sig på hovedet, og var klar til at løbe ud af forretningen igen. Hvad hun ikke ved er, at ekspedienten, der står i den, på den tank her, er træt af livet og har opgivet livet. Og en sidste ting, han har sagt til Gud. Gud, hvis du kan få nogen til at komme ind og stille dig på hovedet ved siden af den sodavandsautomat, så tror jeg på dig, og ellers så tager jeg den egen liv. Han vil gøre hvad som helst, for at vi kommer til at møde hans kærlighed. Om end det er næsten en trussel, så vil han gøre hvad som helst for, at vi kommer til at møde hans kærlighed. En dansk prædikant, der hedder Anders Ove, han har også fortalt om, hvordan han har haft mange store møder med Gud, altså virkelig har mødt Gud,
så har han at mærke Guds kærlighed. Og det der er lidt sjovt ved ham, det er, at hver gang han har oplevet noget stort med Gud, så er det foregået på et badeværelse. Han blev frelst på et badeværelse i en rus af et eller andet. Han blev fyldt med Helligånden på et badeværelse. Gud vil gøre hvad som helst for, at vi kommer til at møde hans kærlighed, og den får lov til at gennemsyre vores indre og vores hjerte. På mødet i går med Hans Berntsen, du kan godt gøre de der to videoer klar. Der var vores kærlige far, i hvert fald også på arbejde. Jeg havde det sådan, at det var som om hele kirken ligesom var faktisk fyldt med kærlighed. Fyldt med sådan en omfavnelse og en varme, noget rart. Gud han rakte ud med den her kærlighed på en nemsom måde og berørte hver enkelt præcis, som han vidste, at mennesket kunne tage imod. Nogle blev helbredt. Nogle mødte Gud for første gang. Nogle mødte noget, som de ikke anede, hvad var. Men vores far i himlen og hans kærlighed er stor nok til at række ud og gøre godt og gøre vel. Også selvom dem, der tager imod det, egentlig ikke rigtig ved, hvad det er, der sker. Så vi skal lige se de her to vidnesbyrd fra i går. Vi starter med hendes lille der. Du siger, du blev røget på diskusplads. Ja, og du har specielt ondt i den side. Venstre. Prøv at se. Venstre side sidder sådan. Hvad tror du så, der sker om mig med hjælpen? Tak, Jesus. Hvad er der sket, så det du var i stand? Jamen der sker det, at jeg har haft ondt i ryggen siden 2012, og i og med, det ved jeg ikke, han gør det for min ben. Ja. Du har haft ondt? Jeg har haft diskusprolaps. Diskusprolaps? Ja, jeg har to gange. Og har en tredje diskusprolaps også, som vi ikke opererer. Så jeg har kronisk smerte i maven, altså det er venstre side. Og har det svært i siden. Længere tid i gangen, så jeg står længere tid i gangen. Ja. Og jeg har altid undret at rejse mig. Og det havde jeg ikke været rejse mig. Jeg har altid undret. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er bare så godt. Altså, det er meget overvældet. Tusind tak. Ja, det er meget. Hvad er der for sket, så det du var i stand? Jamen, er der flere, du kan vise hende? Ja, der var en med. Det er med ham manden her. Den finder vi lige. Hans. Hans er spidsen. Lars. Og vi hører, hvad der sker. Og vi hører, hvad der skete, så Hans bad et mål. Jeg kom, fordi at nogen havde fortalt, at Hans lavede nogle ting. Ja. Det havde brænget ryggen i meget, meget hårdt. Jeg blev opereret det sted to år for inden. Jeg gik rundt med konstante smerte, simpelthen. Voldsomt smerte. Og jeg mødte sig frem, men regnede intet. Så jeg var fuldstændig egentlig overvist om, at jeg ikke skete noget. Og så sætter jeg mig ned. Hans, jeg vil ikke noget, og Hans tager fast, og så sker der noget, som er så chokerende, fordi hele min krop blev ligesom drevet rundt af min hofte, benene, nælen, og jeg var fuldstændig overforbrugt. Og der var som om, at Hans ikke stod.
da jeg tog imod op, men forsvandt smerterne, og det er 10-12 uger siden, jeg har smerter. Det var helt vildt. Og det er også under mit liv. Altså, der var så mange ting, som du blev brugt fuldstændig hårdt, inden jeg var færdig for fald. Ja. Så det har jeg lyst til at dele. Tusind tak skal du. Altså, det var lige. Det er fantastisk. Der er ikke nogen af dem, der siger, jamen jeg mødte Jesus, jeg mødte Guds kærlighed, jeg mødte Guds kraft. Jeg er ikke sikker på, at de helt er klar over, at det var det, der skete. Men Gud, han er stor nok til at møde mennesker i det. Møde menneskers behov. Følge med sin kærlighed. Der er ingen tvivl om, at den mand, som fortæller her sidst, han har mødt Guds kærlighed. Og han siger også, at det har sådan ændret hele mit liv, og der er en hel masse ting, der er vendt op og ned, og Gud er god. Og hans kærlighed, den er så fantastisk. For nogen, der er den kærlighed, som faderen har til os. Han er den kærlige far, som nogen aldrig har haft. Eller mor, for den sags skyld. Der er mange vidnesbyrd om mennesker, som har haft enten en far eller en mor, som drak, som tæskede mor, som tyranniserede hjemme, eller hvad ved jeg. Og som af den årsag var et fuldstændig smadret og et menneske i dyb smerte, som havde svært ved at få livet til at hænge sammen. Men mødet med Guds kærlighed, den har gjort en kæmpe forskel. Det kan være rigtig, rigtig svært at møde den kærlighed, hvis man er i den situation. For det kan jo ikke være rigtigt, at noget kan være så godt, når man selv har oplevet så meget skidt. Men gentagelser kan gøre en mægtig forskel i menneskers liv. Og pludselig en dag, så er mennesket klar til at åbne op og tage imod den kærlighed, som Gud er, som Gud kan lægge ned i hver eneste en, og som han ønsker at møde alle med. Han kan ændre håbløshed til en fremtid med håb og med lykke. Og det skal vi se et lille vidnesbyrd om lige om et øjeblik. Det er et klip, som blev vist, eller det var et eller andet program, der var på DR2 for en uge 14 dage siden. Og en af de mennesker, som er med i det program, er en kvinde. Og hun har været prostitueret, hun har været kriminel, hun har siddet i fængsel, jeg tror i 17 år eller andet af sit liv. Hun er nu 61. Men på et tidspunkt møder hun et menneske, som har et hjerte, der bare favner mennesker. Hun møder en præst, som vi også kender, som hedder Johannes Fuchs, som havde sådan et arbejde, hvor han havde sådan en gadekirke, rakte ud netop til prostituerede, hjemløse, narkomaner osv. Rakte ud på den måde, at man gik ud og mødte dem, talte med dem, gav dem mad, gav dem noget at drikke, inviterede dem derefter til en lille andagt i en lille café. År efter år. Og pludselig en dag, så var hun også modtagelig for den kærlighed, som Gud havde til hende. Så hendes vidnesbyrd er en lille klub, det skal vi lige se nu. Ja, nu skal vi hen til noget, der hedder Klippen. Og det er et sted, hvor der kommer narkomaner og hjemløse, og har gjort det i mange år. Vi skal ned og besøge Johannes. Og det var min gamle præst, og han betød utrolig meget for mig. Prøv at lægge mærke til hendes øjne, når du ser ham. Jamen, er det ikke Kate? Jo, det er Johannes. Det er længe siden. Ja. Hej Kate, gamle søs. Tak, godt at se dig. En lige måde. Lever du endnu? Ja, det gør jeg da. Ja, som aldrig før. Det er meget dejligt. Ja. Hvor er det dog dejligt at se dig. Det er mødt Kate første gang. Der var hun prostitueret, var narkoman. Jeg mødte hende i vores arbejde, så hvor vi rækker ud til misbrugere. Har du det godt? Jeg har det dejligt, Johannes. Ja. Jeg kunne ikke tænke mig at flytte fra Jylland. Nej.
Nej, vi kunne ikke tænke dig at have dig herovre. Nej, vel? Nej, vi styrer bedre herovre. Ja. Da jeg tog til Jylland, var det fordi, jeg ville ud af stofferne. Og jeg var aldrig kommet ud af stofferne, hvis jeg ikke var taget derovre. Så var jeg død af det. Jeg har jo begravet mange narkomaner også i min tid. Men det er jo et mirakel, at vi hele tiden lever. Fordi mange af hendes lige, som var samme årgang, er jo væk for længe siden. På en måde er det lidt hårdt at være her i dag, men der er så mange ting, der popper op igen. Ja. Du har altid været der, hvis jeg har haft brug for en hånd, eller jeg har brug for en skulder til et græd ved, eller sådan noget. Mm. Så du har altid været der og givet trøstende ord. Mm. Du har aldrig afvist mig. Og det har jeg ikke. Men det der var i går, kan vi ikke gøre noget ved. Men i morgen kan vi gøre noget ved. Ja, det kan vi. Og det er det, vi skal gøre. Ja. Altså, hun er offer, men hun er også kriminelt. Fordi hun er også ansvarlig for det, hun har gjort. Altså, hun kan ikke bare skyde sin skyld på sin barndom og sige, det var fordi, jeg sad skævt på potten, da jeg var barn. Men jeg vil nu gerne hjem til Gud. Jeg håber sådan, at den slutte, jeg har på nyermand, den er underartet. Det får jeg at vide om i morgen. Nej, må du ikke skuffe os, du bliver lidt nu. Jeg har en sygdom lige i øjeblikket, jeg går til undersøgelse for. Og jeg ønsker sådan, at den er underartet. For jeg vil gerne hjem til himlen. Jeg har sådan en hjemlængse efter himlen i øjeblikket. Ja, det er noget, jeg siger. For du har helvede haft det op til her på jorden. Skål, Kæs. Skål, Johannes. Skål, Kæs. Skål. Altså det der vidnesbyrd, det var virkelig mit hjerte, af mange grunde. Da jeg mødte Johannes første gang, der havde jeg faktisk den oplevelse, netop det her med at møde Guds hjerte for mennesker. Han ser mennesker, som Gud ser dem. Han ser det smukke og det mest fantastiske i alle mennesker. Lige meget, hvem vi er, eller hvilken situation vi er. Så han har også lært mig det her med, at Guds hjerte kan altså også godt flytte ind i os og give os videre her rundt omkring. Samtidig med at høre den her kvinde, selvfølgelig er det ikke altså rart at høre hende sige, at jeg ønsker simpelthen, at det er underartet, det der er min krop, fordi jeg gerne vil dø. Men tænk en kvinde, der har haft så forfærdeligt liv til at prøve, at jeg længes bare sådan efter at komme hjem. Endnu tættere på den her kærlighed, som hun har mødt, og som har forventet hendes liv fra netop at være, som Johannes betegner det her et helvede, til at være liv, der er værd at leve. Det er så fantastisk. Det er det, kærligheden gør, når den får lov til at slippe ind. Men hvad er det så, den her faders kærlighed gør? Hvorfor er det egentlig, at faderen han er den eneste, som faktisk kan restaurere et menneske fuldstændigt? Alle sår og skrammer, de efterlader en arv. Jeg har et rigtig grimt arv her på min arm faktisk. Det har jeg haft siden jeg var 6-7 år. Der stak jeg over lige gennem et vindue. Det er rigtig dumt. Og så kom jeg til en læge, som ikke var specielt god til at sy. Så det ser rigtig grimt ud. Det har været lige siden. Et hver skramme, et hver sår, det efterlader nogle arer. Men Gud kan gøre noget ved de ting her. Ja, det største vidnesbyrd, jeg kender til, tror jeg i hvert fald, i forhold til det her med at restaurere et menneske fuldstændig indeni, det er en amerikansk prædikant, der hedder Joyce Meyer. En pige, som i sin barndom levede med daglige seksuelle overgreb fra hendes far, plus dem, som han ellers tillod det. Samtidig med, at mor vidste, hvad der foregik, men ikke gjorde noget ved det. Hun var fuldstændig smadret. Hele hendes liv var ødelagt. Men mødet med Gud har vendt hendes liv. Er man fuldstændig rundt. I dag er hun en verdenskendt prædikant, der rejser rundt og giver mennesker nyt håb, ny tro, nyt liv, frihed, kærlighed, visdom, lægedom. Formidler faderens kærlighed til 100, jeg vil også sige tusindvis af mennesker hvert eneste år. Der er kun én, der kan gøre det. Det er faderen.
Det er hans kærlighed i hende, der kan restaurere hende, så hun kan det her. Mødet med kærlighed. Den er beskrevet i Ezekiel 36-26. Der står, hvad det egentlig er, Gud han gør. Jeg giver jer et nyt hjerte og en ny ånd i jeres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra jeres krop og giver jer et hjerte af kød. Og nu skal I bare se. For ligesom at have noget, som kan illustrere det her, som Gud han gør. Det her er et hjerte på et menneske, før jeg har mødt Gud. Et menneske, som måske har været udsat for misbrug, svigt, nedgørelse, at blive valgt fra osv. osv. Det sætter sine spor. Hvad alting giver ar, smerter osv. Det bliver rigtig, rigtig hårdt. Der er ikke noget, der kan knuse det her. Der er ikke noget, der kan få det her til at... Der er ikke nogen steder, man kan komme noget ind, eller det kan tage imod. Fuldstændig hårdt. Så Gud, han sætter os under en operation. Og det her, det er lidt lækkert. Jeg har nemlig lige været i menu. På vej. Der ligger ikke mere ude i køleskabet, hvis der er mindre kan lide hjerter i flødesovs. Ved du hvad? Gud han tager det der stenhjerte der. Det udbreder han nu. Og så giver han dig et nyt. Han giver dig et nyt hjerte. Prøv at se her, hvad det kan. Det kan formes. Det kan dannes. Der er, nu er det her så også lige sprættet lidt op, men der er altså også forskellige steder, hvor der er huller i, så der kan tilføres noget nyt. Det er det Gud, han gør. Han tager det her, som er umuligt at gøre noget ved, umuligt at forme, umuligt at danne, som umuligt kan tage imod noget som helst. Og så giver han dig det her. Det er ikke så let at styre, fordi det er sådan. Og jeg vil helst kun bruge den ene hånd, så jeg ikke også bruger den hånd, jeg har mikrofonen i. Prøv at se en gang. Det kan dannes, det kan formes, det kan trykkes lidt, det kan få forskellige former, det kan fyldes, og det kan tage imod alt muligt godt, som kan puttes ind i det. Er den god? Tak. Det kødhjerte der var huller, der var input, der kunne komme nyt til. Faderen, han skaber simpelthen noget nyt i vores indre. Han erstatter det skræmmede, det hårde, med noget nyt, som er modtageligt for kærlighed. Som kan formes og som kan dannes. Det hjerte, der bliver formet og dannet af faderens kærlighed, det bliver smukkere og smukkere. Det bliver mere og mere rummeligt. Det bliver mere og mere fyldt, så det også har noget at give af, når det trækker sig sammen og sender noget videre. Hvis vi altså hver dag vælger at lukke kærligheden. I Lukas 15, der er der en beretning om den fortabte søn. Et billede, som jo egentlig også er et billede på os alle sammen. Før vores beslutning om at invitere Jesus ind i vores liv. Sønnen, han havde pludselig nok i sig selv. Han sagde, giv mig lige det, der tilkommer mig på et eller andet tidspunkt, når du ikke er her mere, far, men jeg vil gerne have det nu.
Og det fik han, når han gik ud, og han brugte det her meget, meget uvist, alt det han havde fået. Og da det ligesom var brugt op, jamen så var der ikke så meget andet at gøre, end at han var sulten, og det var bare ikke særlig sjovt at være ham, og han opdagede pludselig, hvordan han bare havde dømmet sig. Så han besluttede, jeg vil tage hjem til min far. Jeg vil tage hjem, og så vil jeg sige undskyld for det, jeg har gjort. Måske vil han give mig noget at spise, det håber jeg, for jeg er bare så sulten. Så han gik hjem af, og hvad er det, han møder? Han møder en far, som for det første står og spejder efter ham. Han står og kigger efter ham. Hvor er han henne? Kommer han snart? Er han på vej? Da han får øje på ham, så bliver han ikke stående eller går ind og smækker døren og låser ham godt og grundigt, fordi han ikke er med. Han løber ham i møde med åbne arme og tager ham ind til sig og viser ham en ustyrlig kærlighed. Tager ham med hjem, og de skal feste, for han er vendt hjem, og endelig og livet er kommet tilbage og alle de her ting. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, at han burde have haft en røvfuld og givet en masse arbejde, og så kunne det være, at vi ville lukke ham ind lidt senere. Men kærligheden kan ikke lade være. Kærligheden elsker og står med åbne arme og tager imod. Den kærlighed, den slettede det hele ud. Alt, hvad han havde gjort. Alle hans tossede ting og sager, og de skammer og sår, han havde fået på vejen, og hans dårlige opførsel, alle de her ting, han stod der bare med åbne arme, og kærligheden strømmede til ham. Det gjorde den, fordi, lad os prøve at se Jakob 1:17, der står der, det er udelukkende gode og fuldkomne gaver, der kommer til os fra vores himmelske far. Han kan ikke andet. Det er udelukkende gode og fuldkomne gaver, der kommer fra vores himmelske far. Han kan ikke andet end at elske. Han kan ikke andet end at sende sin kærlighed ud til dem, der vil tage imod det. Så ene og alene er han kærlighed, han er godhed. Og han derfor står han der med åbne arme. Esajas 40:31, der står der, men de, der søger hjælp hos Herren, får ny styrke, som ørken får ny stikfjer. De løber uden at blive trætte, de vandrer uden at blive udmattet. Det giver jo rigtig god mening, at når vi henvender os om hjælp til vores far, så giver det styrke og kraft, fordi kilden er udelukkende gode og fuldkomne gaver. Kærlighed. Sjovt, at Josefine lige nævnte det her med, har vi prøvet at stå og hive i vores fars bukseben, hvis der var noget, vi gerne ville have. For som små børn, der ved vi godt, at der var nogle tidspunkter, hvis der var noget, vi gerne ville opnå, så var der nogle bestemte tidspunkter, vi skulle spørge vores forældre på, og så var der nogle tidspunkter, hvor vi ikke skulle spørge. Vi vidste godt, at der var lige sådan et eller andet, eller da Josefine var lidt mindre, så vidste hun også godt, at hvis det var små ting, hun gerne ville have, så gik hun til mor. Og hvis det var noget, der var lidt større, nogle dyre bukser for eksempel, så var det far. Hun vidste godt, hvor hun skulle gå hen. Men det er også sådan, at det ikke med vores himmelske far. Han er altid klar. Der er ikke noget rigtigt eller forkert tidspunkt. Der er ikke noget med, kan jeg gøre det, eller kan jeg gøre det. Han er altid klar. Når du rækker ud, så er han klar. Han er klar til at hjælpe. Og hvilken hjælp er det, vi får hos vores far? Ny styrke. Vinger som svingfjer. Ny svingfjer som ørnen. Vi kan løbe uden at blive trætte, osv. osv. Ordsprogene 27:5, der står der, kærlighed, der i rette sætter, er bedre end passiv kærlighed. Selvfølgelig er den det. Da vi havde bøn i onsdags, der så jeg et billede af det her med, at Jesus han omslutter os fuldstændigt. Og jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle bruge det til, men jeg tænkte, okay, tak for det, så har jeg det, og altid også godt at blive mindet om. Men nu ved jeg det, fordi det billede, jeg så, det var det præcise billede af Guds kærlighed. Hvordan Jesus han er over os og velsigner os. Hvordan han er under os og bærer os og løfter os fremad. Hvordan han er bag ved os og beskytter os, men også skubber os fremad. Hvordan han er foran os og baner vejen. Hvordan han går på vores højre og på vores venstre side. For måske nogle gange lige at korrigere os lidt, fordi vi er lidt på vej et eller andet sted hen, hvor vi måske ikke lige skulle gå.
Bibelen den sammenligner os med får, og de har brug for lige præcis den hyrde, som jeg lige har beskrevet, nemlig Jesus, der er over og under ved siden af foran og bagved. Og de har også brug for nogle gange det her med at blive korrigeret lidt på den vej, de træder på, altså blive rettesat. Så den kærlighed, der også i rette sætter, den er fuldstændig fantastisk, og det er Guds kærlighed. Og den er meget mere værd end misforstået kærlighed, som altid bare lader stå til. Bibelen beskriver også den her faderens kærlighed med en masse tillægsord. Det er ord, vi kender, og det er ord, vi kan forholde os til. Men jeg tror ikke, at vi kan beskrive Guds kærlighed fuldt ud. Jeg tror ikke, vi kommer til at opleve den fuldt ud, før den dag, hvor vi står foran ham. Hjemme hos ham i himlen. Men 1. Korinther 13, fra vers 4, der står der sådan her. Kærligheden er tålmodig. Kærligheden er mild. Den misunder ikke. Kærligheden praler ikke. Bilder sig ikke noget ind. Den gør intet usømmeligt. Søger ikke sit eget. Hisser sig ikke op. Bærer ikke nag. Den finder ikke sin glæde i uretten, men glæder sig ved sandheden. Den tåler alt, tror alt, håber alt og udholder alt. Kærligheden hører aldrig. Aldrig. Den bliver ved og bliver ved og bliver ved med at elske. Han elsker dig, bare fordi han er det fuldendte udtryk for kærlighed, står der i 1. Johannes 4:16. Han elsker dig, fordi han har et ønske om at overøse lige præcis dig med en uendelig kærlighed, fordi du er hans barn, og han er din far. Han elsker dig, fordi han er fyldt med en evig kærlighed, som aldrig kan andet end at elske. Kærligheden blev beskrevet med en masse tillægsord i Korintherbrevet, og så kan man sige, hvordan ser det ud i hverdagen? Jens har et par gange fortalt om sin mormor, som halvanden time før hun tog hjem, kaldte på Jesus. Hun har fornægtet ham hele livet, men halvanden time før hun tager hjem, til ham Jesus og inviterer ham ind. Det er stor kærlighed. Den der modtog helbredelse i går, en uendelig kærlighed. De vidste ikke, hvad det var, de oplevede. Men der skete bare noget, og hvad skal jeg sige? Og det er stor kærlighed. I morges, der er... det lyder mærkeligt, det her, ikke? Men jeg synes også bare, det er sådan et rigtig flot billede på, hvor stor Guds kærlighed egentlig er, og hvor meget han har omsorg for. I går aftes, da vi kom hjem her fra kirken, så hængte jeg min jakke udenfor. Det glemte jeg alt om. Den har hængt der hele natten. Havestolene, de var kastet rundt i hele haven, og blomsterne var væltet. Men min jakke, den hængte stadigvæk der, hvor stod byen. Og så fik jeg lige øje på den. Lige jeg gik forbi vores havevalg, så fik jeg lige øje på den og tænkte, den må jeg da hellere lige tage ind. Jeg tager min jakke ind. Der går 2 minutter, og så pisker regnen ned. Det er for mig også Guds godhed, Guds kærlighed. Han har styr på det hele, og han er med os i alting, stort og småt. I alle de situationer, vi nu engang kommer til at stå i livet, og i alle de gøremål, vi står i. Så afslutningsvis vil jeg bare komme med en opfordring, som faktisk er givet af kong David. Salme 34:9, der står, smag og se, at Herren er god. Amen.